Tina Barbier, du har lige modtaget oplysningen om, at tippen lukker, og du har en søn på tippen. Hvad siger du til? Jeg synes, det er katastrofalt, fordi man har ikke et alternativt tilbud til ham, og han er for en gang skyld begyndt at vokse i det tilbud, han er blevet plantet i. Han har prøvet den almindelige skole, han har prøvet labyrint, ja. Og alle steder, der er han bare gået i stå, og hans udvikling er gået tilbage, og han har ikke modtaget nogen som helst undervisning på noget tidspunkt. Det sidste halvår er han begyndt at modtage undervisning, og jeg tror faktisk, det er næsten et år. Og han rent faktisk er begyndt at lære noget, og han er begyndt at finde ro, og han kan være i sin klasse. Ja, det er den tid, han har været på tippen. Ja, det var ude på tippen, han fandt den ro til lige pludselig at begynde at udvikle sig og modtage undervisning. Så du står uforstående over for, at man lukker hele tippen? Jeg er meget uforstående over for, at man ikke finder en alternativ løsning for de børn, der bliver ramt derude, inden man smadrer det hele for dem, for det er deres liv, der bliver smadret. Og din søn, han går i dagtilbuddet derude? Han er ikke i dag? Han går i skoletilbuddet, ja. Du stiller selv op som kandidat for Alternativ, men det er sådan set ikke noget med sagen at gøre. Det har indsat mig det at gøre, nej. Du er som forælder. Ja.